Oh, hej folkens! Der er noget, som der altid bliver spurgt til os rigtig, rigtig ofte. Især i vores Robles Britte-videoer eller vores Robles Hamse-videoer, hvor vi har spillet meget modded Minecraft på det seneste. Og der er rigtig mange af jer, der er ret nysgerrige om, hvordan får man overhovedet mods? Altså, hvor kommer de fra? Hvordan installerer man dem? Hvor finder man dem henne? Og det vil jeg egentlig gerne lige fortælle jer meget, meget kort og vise det på en rigtig, rigtig nem måde, hvordan at I også kan begynde at få mods i jeres Minecraft, hvis I har lyst til det. Jeg kan dog desværre lige skulle tage den lille sikkerhedsnål og lige prikke nogle af jeres balloners luft ud, og det er, hvis du bruger Minecraft på iPad, iPhone, en tablet, generelt alt andet end den gamle Java Minecraft, så kan du ikke få mods. Så beklager, hvis det er der, du ligger, så kan du desværre ikke få mods, og det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Men hvis du har det til computer, og du har den gode gamle version, der kommer fra Windows Store, jamen, så er det faktisk nemmere, end det normalt nogensinde har været at få mods i Minecraft. Det er faktisk enormt nemt. Jeg vil lige starte ud med at vise jer den svære måde, eller bare lige vise faktisk, hvordan den mere traditionelle måde at installere mods er på. Den traditionelle måde er, at det bruger nemlig en modloader, så bruger sådan en loader, som der kan loade mods ind i dit Minecraft. Og i det tilfælde er det en rigtig, rigtig populær en, der hedder Forge. Og det som den gør, det er egentlig bare, at den modificerer Minecraft en lille smule til bagefter og gør det rigtig, rigtig nemt for folk at lave mods til Minecraft. Og det er også sådan, så de undgår alle mulige problemer, og at lige pludselig så har de gjort noget lovligt eller noget som helst. Det undgår de alt sammen på den her måde. Det er rigtig, rigtig smart. Og det kan man downloade inden for files.minecraftforge.net. Og der kan man så downloade modloaderen. Og den version, der kan anbefales lige nu, det er nok 1.11.2, fordi det er den mest populære version af Minecraft til mods lige nu. Man kan så downloade den her installer, og så kan du bagefter installere det, og så får du en profil i Minecraft og sådan noget her. Og det lyder meget besværligt det her, og det kan jeg allerede sige nu, for du skal også hen bagefter og finde mapper frem på din computer, som der er gemte og alt muligt. Og det vil ikke rigtig være begyndervenligt. Det vil faktisk være rigtig, rigtig besværligt måde at forklare det på. Hvis du forstår det, jeg forklarer lige nu her, så har du sandsynligvis allerede lavet mods i forvejen. Og den her video er mest som i, like, hvordan næsten alle og enhver kan være med til det. For hvis I kender et rigtig populært sted at finde mods, så er der en, der hedder Curse. Og herinde, der har vi næsten alle, de fleste mods ligger herinde. Der er undtagelser, men de fleste ligger inde. Så hvis nu vi ser sådan noget som Journey Map er en mod, som rigtig mange godt kan lide, hvor du får en lille map oppe i toppen i Minecraft. Og hvis nu vi siger, at vi vil installere den på den normale måde, jamen, så vil du gå ind, og så vil du trykke download. Og når du så har downloadet den, så skal du hen og smide den ind i en mappe, og det bliver meget, meget kompliceret at sidde og holde styr på. Men der er faktisk en alternativ måde, og det er faktisk en rigtig, rigtig nem måde, som jeg vil ved med alle jer derude, I kan finde ud af. Fordi Curse har deres eget program. Og hvis man går ind på curse.com, kommer ind på den her lille fine side her. Og der fortæller de egentlig bare, at nu hedder de faktisk, nu er de blevet meldet lidt sammen med Twitch. Og der har de et app, der hedder Twitch-appet. Og ja, det lyder lidt forvirrende, at det er Twitch-appet, men bare stol på mig, det er det, der hedder Curse-appet før i tiden. Så hvis du gerne vil have mods, så kan du eventuelt prøve at hente appet, der er Twitch-appet. Og når vi så har hentet det, så har vi bagefter denne her. Der logger man så bagefter ind med sin Twitch-account, og når du har gjort det, så har vi bagefter det program. Og det virker sådan lidt like, jamen, hvad så nu? Nu har jeg det her program, hvad kan man så gøre? Nu skal I se, hvor nemt det så bagefter er for mods i Minecraft, i det her tilfælde her, og komme i gang med det, og for den sags skyld. Fordi herover kan I se, der er nogle ikoner, man kan lave chat og sådan noget med hinanden og sådan noget, men der er også en, der hedder Minecraft. Hvis du trykker på den, så kan vi bagefter finde forskellige modpacks. Vi kan faktisk sidde og kigge efter en Feed the Beast modpack, eller hvad vi nu lige har lyst til. Der er mange forskellige modpacks, og rigtig, rigtig nemt med, hvis du gerne vil have Feed the Beast Beyond, så trykker vi bare install, og så downloader den modpacken til os. Og så får vi den til at ligge lige så fint der, så den bare ligger klar. Men hvis nu vi ikke er tilfreds med bare en modpack, men vi vil gerne have vores egen omgang mod. Skal se, den er i gang med at hente alle de mods, der er den modpack, der er jo bare ved at trykke på en knap. Hvilket gør det rigtig nemt at bare få vise, hvor simpelt det er at bruge det her. Men hvis nu vi laver vores egen modpack, vi laver vores helt egen mods, så kan vi lave vores egen profil, lad os kalde den for test. Så kan vi vælge, hvad version af Minecraft det skal være. Og lige nu er det nok den her version, det skal du holde øje med, hvilke mods du gerne vil have. Det er nok det mest besværlige i det her tilfælde. Men lad os vælge det, lad os kalde den for test. Tryk okay. Og nu har vi bagefter en modpack, der hedder test. Grunden til det, fordi jeg allerede har downloadet filerne en gang før, for ellers så vil den lige sige, hey, jeg skal lige hente filerne. Så nu har vi testen. Så kan vi bare trykke på den. Og så kan vi se,
alle de mods, vi har installeret. Og så hvis nu vi gerne vil have Journey Map, så trykker vi Get Mods. Og hov, den ligger så allerede tilfældigvis lige oppe i toppen, så vi bare trykker Install. Og så er den installeret. Og så kan vi jo se, om der er andre spændende ting, vi gerne vil have med. Eller hvis nu vi kender en. Jeg ved ikke om Hattie, om den er en del, om den ligger på Curse. Det gør den ikke. Men lad os sige, hvad vil vi rigtig gerne have som en mod? Hvad kunne vi eventuelt have? Er der Portal Gun? Er den til 1,... Ah, den er ikke lige til godt nok, men der er en eller anden fix til noget Nether Portals for eksempel, eller sådan noget i en stil. Skal vi sige... Men whatever, du kan jo egentlig vælge, hvad du har lyst til. For eksempel er der den her Just Enough Items. Og der kan vi sige Install Banana, og så kan vi finde det. Og Inventory Tricks vil vi også rigtig gerne have. Og Iron Chest er også rigtig nice. Så kan vi se, nu er vi allerede i gang med at fylde op med mods. Og det gode ved den her version er vist, at jeg mener faktisk, den også sørger for at kun vise dig de mods, du faktisk kan installere med den version af Minecraft, du har valgt. Det er super, super nemt, super, super hurtigt. Og hvis vi ser nu, så kan vi se her, at vi faktisk har allerede de 5 mods installeret. Og det ligger bare klar til, at du kan trykke play. Det er så simpelt det er med den her loader her. Og hvis nu du så er lidt mere avanceret, og du nu for eksempel tænker, jamen Robin, jeg vil gerne have Lucky Block for eksempel. Og Lucky Block, den findes altså ikke på Curse. Jamen så er der også mulighed for at gå op i toppen heroppe. Der er sådan en lille fin ikon. Kan du trykke Open Folder. Og så har vi mappen her. Som er mappen fra Minecraft, den her Minecraft, du lige har lavet. Og det er også derfor, det er meget nemmere, fordi originalt skal du have noget med skjulte mapper og alt muligt. Men her, der ligger der bare en mappe, der hedder Mods. Og den mappe her, der kan du bare lægge mods ind, hvis du selv har lyst til det. Og i det her tilfælde, kan vi lige gå ind herinde. Kan vi gå ind og downloade Lucky Blob. Og der har vi Lucky Blob til 1,11. Trykker vi på den. Og det er fordi, Lucky Blob er en af de mods, som der ikke eksisterer. Uden for, der desværre ikke er på det her modloader side her, fordi det kan de ikke så godt lide. Men så kan vi bagefter tage modden, trække den over i mappen, sådan der. Og nu burde vi også have, se, nu ved den også, at Lucky Blob er også installeret. Det er så nemt som det er, og vi kan slå den fra, vi kunne slå Lucky Blob fra. Vi kunne også slå den til, og så kan vi selv sidde og rode med det hele, bestemme lidt med det hele. Og du kan se, smid en mod ind, hvor den finder selv ud af modden er der. Og det er jo super, super nemt, og bare for at vise, hvor nemt det er, trykker play. Så kommer Minecraft Launcher frem, og så kan jeg bare vælge, den hedder test. Tryk play. Og nu går den i gang med lige at downloade selve Minecraft-filerne, fordi den skal den selvfølgelig også have. Og det er så simpelt. Det er så nemt, som det er, hvis man bruger den her Curse-app her, eller Twitch-appet, som det også hedder nu, til at hente mods med. Og der er der egentlig bare mulighed for at gå fuld oven, bare med at, gå lidt amok med det. Minus 2 megabyte remaining. Minecraft, what are you doing? Tror I i Microsoft eller sådan noget? Nå ja, det er det jo! Det værste er det. Der, jeg ved ikke, om I kender joken med Microsoft, og hvordan at Microsoft er kendt for, at det der med den der med hvor lang tid det tager, for eksempel at downloade en fil, det er altid er totalt hul i hovedet med, hvad den siger. Det var sådan, like, jeg har minus 2 megabyte tilbage. Men du kan se, nu starter det op, og den er i gang med at load alle de mods, vi lagde ind. Og det vi er alle sammen enige i, det var sindssygt nemt. Og nu kan vi se her, at hvis vi går ind under mods, så kan vi se, at alle mods, det er installeret. Og hvis vi går ind i en singleplayer-verden. Sådan her. Så burde vi allerede være godt i gang, og så burde vi have alle de mods, vi lige har valgt. De ligger allerede klar, så vi bare kan bruge dem. Så... det er bare for at vise, hvor nemt det egentlig er at starte med mods, og det her det faktisk også er en okay måde, hvis du bare har lyst til at have mods installeret, uden at du skal hen og, uden at du skal hen og gøre det besværligt for dig selv, fordi det er også besværligt det her med at have en mappe og lægge den i en normale Minecraft-mappe, det er langt nemmere på den her måde her. Og vi kan se, bare lige for at vise det for sikker skyld, kan vi se, her har vi allerede Lucky Blobsene, de er installeret, og jeg er i creative, så derfor selvfølgelig sker der ikke så meget med den der. Men det er egentlig bare for at vise, det er så simpelt som det er, og at det er ikke sværere end det. Så, den bliver sådan kist, okay. Så har vi Lucky Blob, og alle de andre mods, vi også installeret, de er der også. Så vi har også Journey Map oppe i toppen, så vi har et kort og sådan noget, så det er jo super nemt. Og det er egentlig bare for at vise, hvor nemt det egentlig er, hvis du skal hen og lege lidt med mods, og hvordan jeg også godt kan anbefale den her til helt begyndere, fordi det er noget, alderen værd kan finde ud af det her, og det trykke på lidt knapper, og så sætte det i, og du kan ikke gøre ret meget forkert.
Så ved I hvad, jeg vil sige, at jeg siger rigtig mange tak for I med, folkens. Hvis det er, at I lærte noget af den her, og I måske har andre I kender, som der havde brug for lige at vide, hvordan man kunne installere mods til Minecraft, jamen så må I meget, meget gerne sende det til os, dele med jeres venner eventuelt. Og ellers så vil jeg også sætte meget pris på et like, hvis der I synes, det var rigtig, rigtig godt og godt forklaret. Og så vil jeg selvfølgelig også som altid være glad for en kommentar, hvis der er et eller andet, du er nysgerrig eller i tvivl om. Så vil jeg ellers bare sige, at jeg vil sige rigtig mange tak for I med derude, og ja, se jer!